Hej. Jeg vil i den her video vise jer, hvordan man kan bruge historiske billeder inde i Google Earth. Og jeg har udvalgt naturkatastrofen omkring Hurricane Sandy, som ramte New York-området i 2012, 29. oktober. Det vil sige, det er lige i forbindelse med Halloween. Derfor fik den også tilnavnet Frankenstorm. Og med sådan en hurricane, der kommer der en stor vindskarp flodbølge, og den bliver presset ind i det her område. Og det er et lille lavtliggende område, vil selvfølgelig være hårdt ramt. Så vi har for eksempel området her, der var meget lavt liggende. Men jeg har nu udvalgt, at vi skal prøve at kigge på den her Kisum Avenue, som ligger ved Staten Island. Og som I kan se, så er Atlanterhavet lige herude, så det er også her, hvor vi får virkelig meget vand presset ind mod kysten. Og det er lavland, sådan et vådområde med siv- og drinkanaler. Man kan se, at der er forskellige drinkanaler heroppe og herude igennem. Og så har vi kysten her. Den her Kisum Avenue er sådan relativt ny, men som I kan se her, så er der ikke rigtig nogen hus på den. Så hvorfor dog kigge på det? Det er selvfølgelig fordi, det er jo billeder fra i dag, eller i hvert fald det. Vi kan se hernede i hjørnet af stedet, burde vi kunne se, hvor gammel det er. 2000, den påstår, det er helt nye billeder fra 2021. Se, hvis vi så skal prøve at bruge de historiske billeder, vi vil gerne vide, hvordan så det egentlig ud inden Hurricane Sandy. Så klikker vi på den her vis historiske billeder, og så får vi sådan en tidsskala. Og vi kan se, at de ældste billeder er fra 1985, og det nyeste det er det, vi fik før. Og så kan man ellers bare begynde at gå tilbage. Og vi skal jo så tilbage til før. Så jeg trækker i den her. Det her, det er før. Så der er forskellige billeder, og I vil også opleve, at man godt får bedre billeder, også selvom man går tilbage i tid, selvom som udgangspunkt skal man selvfølgelig forvente en dårligere opløsning, jo længere tilbage i tiden man kommer på grund af den udvikling, der har været i kamerateknologien. Men I vil kunne se, at der er ligesom to typer billeder, man bruger i Google Earth. Der er satellitfotos, de er lige meget hvad, så er de grønne, det vil sige, at der er ikke så høj en opløsning, og det skyldes, at det ganske enkelt ikke kan lade sig gøre. Og tage billeder med fin opløsning, at man for eksempel kan se personer gå ned i gadebilledet. Men hvis man skal have det, så skal det altså være flyfotos i stedet for. Og de ligger blandet her hulter til bulter mellem hinanden. Så det kan man altså lige sådan arbejde lidt med og trykke lidt frem og tilbage. Det vil I se, jeg også gør. Men lad os starte med at se, hvordan så det egentlig ud inden Hurricane Sandy. Og det er jo tydeligt, at der er den her vej, og der ligger faktisk en række huse ned langs med den. Og ved siden af har vi stadigvæk det her grønne engområde. Vi har en vej, der kører herop, og noget, der ser lidt lysere ud her, det vil jeg gætte på, det er en lille skråning ned til det her meget lave område, næsten ned i havniveau. Og ellers var der ikke så meget andet. Lad os prøve at zoome ind på bebyggelsen. Og som I kan se her, er det stadigvæk grønne, det vil sige, at vi har fat i et satellitfoto. Der står også på det herfra, hvis man vil undersøge det her. Jeg springer lige en lille smule. Og det var for meget. Så går vi tilbage. Jeg vil gerne have. Der har vi et flyfoto i stedet for. Så det er meget nemt her at se, hvordan det ser ud. Meget tydeligt, ikke? Det vil sige, at vi har en række huse, hvor der er faktisk swimmingpool med 3 af dem her. Og hvad har vi mere? Så har vi et engområde her, som bare er frit. En lille forhøjning her med lidt flere planter på. Og så har vi den der skråning herovre. Godt. Og så kunne det jo være interessant at se. Nu skal vi se lidt, hvordan ser kysten ud her. Den er sådan lidt grov i det. Det er nogle store sten, der er her. Det kan være noget kystbeskyttelse. Og så vil jeg bruge den her tidslinje. Så lad os prøve at springe frem. Vi ved, det første billede her, det er stadigvæk fra før katastrofen. Men nu har vi faktisk lige efter katastrofen. Det her, det er november.
Og det skete jo som sagt 29. oktober. Så der kan vi se, der er i hvert fald ikke særlig pænt længere her. Men det er til gengæld et satellitfoto, så jeg vil lige se, om jeg ikke kan gå lidt frem i tid, og så se, om jeg kan få noget der bedre. Det har virket til at være lidt bedre. Så poolen, ja, den er ikke så pæn længere. De ligger her. De er ikke blå mere. Og husene ser ud til at være væk. Så ligger der en masse byggematerialer. Og så er der faktisk opstået noget pudsigt herovre. Der er simpelthen taget af et hus. Og vi ved jo, at der ikke var nogen bygninger i det her område. Der ligger mere heroppe. Og her også. Så noget af det, der mangler her, det er formentlig det, der ligger herovre. Næsten fornemme et spor her. Jeg ved ikke, om det var der før, men det kan man jo undersøge. Det kunne godt se ud som om, at det tag her, det er sådan krasset henover her. Og lavet en stribe i blændende, så vi kan få noget endnu skarpere. Det har vi her. Så total ødelæggelse for de forreste huse efter et besøg af Hurricane Sandy, der jo både bringer en masse vind med, en hel masse nedbør og en flodbølge. Det var mit simple eksempel på, hvordan man altså kan lave sin egen analyse ved hjælp af historiske billeder. Hvis I vil se lidt mere, så fortsætter videoen nu med altså, at vise, hvordan man kan lave et højdeprofil, så man også kan se, at det her område rent faktisk ligger helt ned omkring havniveau. Og til den, der har jeg brug for at lave en sti. Sådan, jeg må ikke sige OK lige nu. Jeg skal lige bruge tegneredskabet først. Så hvorfor ikke starte ved, ja, vi kan prøve at tage det langt med vejen. Nu forstyrrer historisk, så den tager jeg lige fra. Starter heroppe fra, gadeplan, og så kører vi nu til havniveau. Hvis jeg ikke er helt tilfreds med placeringen, kan jeg bare tage fat i en af de markeringer, der kommer fra. Sådan der. Så tjekker jeg lige, hvad jeg har valgt. Mil er måske ikke så passende. Jeg kan se på den her, at jeg har lavet en linje, der er 750 meter. Jeg vil gerne have den fastgjort til havbund. Det har den betydning, at linjen herude, den kører langs med havbunden. Jeg siger OK. Så fik jeg en sti herovre, der hedder Standardline. Jeg højreklikker og vælger vis højdeprofil. Og det viser jo, at helt oppe ved vejen her, der har jeg cirka 2 meter over havniveau. Jeg kan se, at den røde pil siger nogle af de samme ting, vi har der. Og så kan jeg se, at lige så snart jeg bevæger mig bare ned til det første grønne stykke her, så er jeg ikke kun 1 meter over havniveau. Og så kører den ellers lidt op og ned et par meter, og så kommer vi helt ned. Her kan man se, at der er nede på havniveau. Det vil sige, det er der, hvor der faktisk var nogle hus. Og måske det kunne lige være smart, at jeg kører den på igen med de historiske billeder. Jeg tror, det var den her. Ja. Så kan vi se, at de huse der, de lå faktisk helt nede i havniveau. Så er der de her store hus med pool, de lå en meter over. Og på den her måde kan vi så se, at der er lavet en barriere herude mod kysten. Det her stykke her, det var altså for ligesom at beskytte, og den havde faktisk en højde af cirka 2 meter. Og så har vi selvfølgelig havet herude, og det er et meget lavbundet område, kan I se. Den følger af en eller anden grund slet ikke med, så jeg stoler selvfølgelig på, når jeg har sagt til havbunden, at så er det rigtigt. Så til syden enten så mangler vi data inde i modellen her i Google Earth, eller så er der simpelthen bare ekstremt lavbundet lige her. Det vil jo passe meget godt med, at der også herinde er helt frit. Ja, det var en ekstra lille måde, man kan undersøge
sådan et område her på. Og de historiske billeder viser jo så også, at man har helt droppet at bygge her igen, som vi kan se, når vi går frem i tiden. Jamen nu er det faktisk ryddet op, og der er slet ingen hus mere. Det er henlagt til naturområdet. Man valgte simpelthen at købe husene tilbage fra bystyrets side, så der ikke var nogen form for byudvikling derhen af mere. Den er droppet. Tilsvarende har vi jo i Danmark nogle problemstillinger, blandt andet i nogle sommerhusområder. Typisk hedder de noget med mose. Der skulle man måske overveje en lignende strategi, fordi det bliver ekstremt dyrt og klimasikret. Ja, det var det for denne gang. Hej.